Hej Louise. Hej børn. Her er en lille video fra os til jer. Vi er 5 pædagogstuderende fra Randers. Vi hedder Simone, Eva, Anne Paul og Rikke. I filmen kommer der nogle øvelser, I skal lave, og til sidst er der også en opgave til jer. Så nu gælder det om at være stille og lytte til historien. Her kommer der en lille fortælling om drengen Torkild og hans mystiske drøm. Torkild er på vej i seng. Han har haft en rigtig dårlig dag. Han blev uvenner med sin bedste ven Per. De blev uenige i en leg, og Torkild gik sin vej. Torkild hader, når Per vil bestemme, for det vil Torkild også. Torkild kravler i seng. Han er virkelig træt og falder hurtigt i søvn. Der går ikke længe, før han lander i en meget mystisk drøm. Nu skal vi høre om Torkilds drøm. Drømmen om Grøn og Kat. Her er Kat. Han er en hvid ninja-kat, og han er ven med frøen Grøn. Grøn er en livlig lille frø. Grøn er brun og ligner de andre frøer, men Grøn kan ikke svømme som de andre. Grøn har aldrig fået det lært, for han er bange for vandet. Kat og Grøn holder til tæt ved et vandhul. Der er mange frøer ved vandhullet, men ikke så mange katte. Det er et dejligt sted. Der er åkander, lange siv og masser af træer og gemmesteder. Grøn og Kat blev venner for længe siden. Ja, det er så længe siden, at de ikke kan huske hvornår. Nu skal I gå sammen i par. Der skal være en, der ligger ned, og en, der sidder ved siden af personen, som ligger ned. Midtvejs bytter I plads, så det er lige meget, hvem der starter med hvad. For alle får lov til både at massere og blive masseret. Her er et billede af et menneske og en hånd. På mennesket kommer der et mønster, som man skal lave med sin hånd på den, der ligger ned. Det er lige meget, hvilken hånd man bruger, og nogle gange kan man også bruge begge hænder. Den, der ligger ned, må lukke øjnene og lytte, og den, der sidder op, skal holde øje med skærmen og lave øvelser, når det bliver vist. Tilbage til historien om Grøn og Kat. Hold øje med øvelserne. En blæsende sommerdag, da Grøn og Kat har søgt læ henne ved det store lætræ, kommer der en gruppe frøer hoppende hen til dem. Kat og Grøn leger nogle gange med frøerne, men de kan allerbedst lide at lege alene ved det store lætræ. De andre frøer forstår bare ikke Kat og Grøns lege. I dag er de andre frøer ikke særlig søde ved Grøn. Den ene frø kalder Grøn for en fjollefrø, og en anden siger, at Grøn slet ikke er nogen rigtig frø. Kat griner og tænker slet ikke på, at det måske ikke er sjovt for Grøn. Grøn bliver ked af det og hopper væk. Han ved slet ikke, hvor han vil hoppe hen. Han vil bare gerne langt væk fra Kat og de andre frøer, så de ikke ser, at han har tårer i øjnene. Det blæser endnu mere nu, og nu regner det også. Vejret bliver værre og værre. Det er faktisk næsten en tornado. Grøn bliver hvirvlet højt op i luften og bliver kastet rundt i den vilde vind. Kat kigger uroligt efter ham, men han er allerede blæst langt væk. Nu skal I skifte pladser, for nu er det den andens tur til at få massage. Hvor er Grøn dog blevet af? Kat begynder at løbe. Han løber den retning, som Grøn blæste. Han løber over bakker og enge, og han løber længe. Han løber forbi de vilde markmus, som har travlt med at beskytte deres hjem mod stormen. De løber rundt i cirkler for at fange alle deres ting. Kat løber videre hen over markerne for at finde Grøn. Markerne er fyldt med store, dybe vandpytter på grund af den voldsomme regn, og Kat bliver derfor nødt til at zigzagge imellem dem. Han kalder på Grøn lige så højt han kan. Grøn, Grøn! Hvor er du? Men der kommer ikke noget svar. Det eneste Kat kan høre er vinden, der suser, og regnen, der plasker. Nu er Kat rigtig bekymret. Kat løber op ad en lang bakke. Helt oppe på toppen håber han at kunne se Grøn. Men det kan han ikke. Grøn er også en lille frø, og det er nogle meget store marker og træer, der er på denne egen. Kat løber ned ad bakken og fortsætter igennem skoven og videre over flere marker. Han løber, og han er meget forpustet. Stakkels Kat. Lad os se, hvad der så sker. Nu skal I alle sammen se med på skærmen.
Pludselig kommer han til en stor bred å. Kat ser sig fortvivlet om. Hvordan skal han dog komme over? Kat kan nemlig heller ikke svømme, og stenene i åen er alt for skarpe og glatte til, at han kan springe over på dem. Kat kigger op og ned af åen, for at se, om der måske er et smallere sted, så han kan springe over. Han er jo en ninja-kat, og kan derfor hoppe både højt og langt. Men åen er alt for bred, og han bliver nødt til at finde på noget andet. Nu bliver I nødt til at hjælpe Kat med at komme over åen. Hvad kunne Kat bruge til at komme over åen med? Vi skal bruge 3 forskellige ting, som Kat kan benytte. Kunne det være en tømmerflåde? Kunne han finde noget at sejle på? Kunne han måske bygge en bro eller noget helt fjerde? Kan I hjælpe med at finde tingene og sende et billede til os? I skal nu gå sammen i grupper og lave 1 ting i hver gruppe, som Kat kan bruge til at krydse åen. Tingene skal I fotografere, og billederne sendes retur til os. Vi glæder os til at se jeres ting. Vi ses!